Skal samfundet kunne straffe en dreng eller pige på 14 år? Det mente den tidligere regering, og derfor sænkede den i sommeren 2010 det, man kalder den kriminelle lavalder fra 15 til 14 år. Argumentet fra den daværende statsminister lød sådan her. Vi skal simpelthen have hurtigere og bedre fast i kraven på de unge, som er på vej på afveje. Vi skal vise dem, at det samfund, de vender ryggen til, ikke har opgivet dem. Og det gør vi altså ikke ved at lægge hovedet sådan lidt på skrå og se bekymret ud. Det gør vi gennem konsekvent handling, og derfor foreslår regeringen en sænkning af den kriminelle lavalder til 14 år. Og i løbet af det første halve år med den nye lavalder, der blev 170 drenge og piger på 14 år straffet. 27 havde overtrådt færdselsloven. Det var typisk nogen, der kørte ulovligt på knallert. 14 havde begået vold. 1 havde begået voldtægt. Men langt de fleste, 117, havde begået en form for indbrud eller butikstyveri. Den nye regering mener, at tallene her er relativt lave, og at kun få af forbrydelserne kan betegnes som grove. Og derfor vil den hæve den kriminelle lavalder igen til 15 år. Det siger statsminister Helle Thorning-Schmidt. Der er intet, absolut intet, der tyder på, at sænkning af den kriminelle lavalder skulle føre til mindre kriminalitet blandt børn og unge. Og derfor vil vi sige klart og tydeligt, jeg står ikke i spidsen for en regering, som sender børn i fængsel, og derfor hæver vi den kriminelle lavalder. Kriminalitet blandt unge kan bekæmpes på mange måder, også med mere alternative metoder. Man kan for eksempel sende de unge på vandretur i Kroatien. Det skete for 19-årige Camilla Valentin. Hun fik på den måde en ny start. Du er ikke her. Sidste forberedelser. Er det ikke sådan, vi gør? Camilla Valentin og Marker skal i dag fremlægge deres skoleprojekt, en sportsbutik. Efter hvad vi har skrevet og snakket om, så tror jeg, den kommer til at gå rigtig fint. Og ligesom selvtiden er også karaktererne højere end nogensinde. Det er helt sindssygt. Der er blevet tændt op for bluser der. Men sådan har det ikke altid været. Hej. Som 14-årig havnede hun her hos SSP-konsulenterne i Gladsaxe, blandt andet på grund af et tyveri. Hvis det ikke helt, hvad jeg havde gang i. I 2009 kom så tilbuddet, der ændrede alt. Det var derovre, vi kom op. En vandretur i Kroatiens bjerge, 5 dage, 4 voksne og 4 unge. Den skulle få mig på den rette sti, altså få mig væk fra det, jeg var ude i. Det vi gerne ville med den tur, det var at starte en god relation mellem ung og voksen. Vi vil gerne bygge et fundament op, et slags skelet til det fremtidige arbejde. Sindssygt mand, det gik op af. Turen kostede ca. 100.000 kroner. En god investering, mener formanden for det landsdækkende SSP-samråd. Man skal holde det op med, hvad det koster at have en ung i fængsel eller en ung anbragt et sted. Så får vi ikke ret meget for 100.000. Sådan, mand. Der står du. For Camilla Valentin blev turen et vendepunkt. Jeg var rigtig stolt over, at jeg var kommet helt derop. Siden da har hun hver måned talt med sine SSP-vejledere. Hvor jeg ville have været i dag, hvis de ikke havde hjulpet mig. Det er svært at sige, men jeg havde nok ikke siddet med karakterbladet med 10 og 12-taller fra HG. Og har I slogan? For people who love sport. Men på HG går det altså godt. Også forretningsprojektet her får ros. Det er rigtig fedt. Og drømmene, ja, de får nu lov til at blomstre. Det er, salgsassistent. Det er drømmen. Ja, for nogle er det altså en vandretur i bjergene, der skal til for at komme ud af kriminalitet. Andre steder, der forebygger man kriminalitet på andre måder. Flere byer er om sommeren plaget af unge, der brænder bænke, borde og sågar hele legepladser af. Derfor er en række kommuner begyndt at udlevere gratis brænde til de unge. At sidste år, der blev der ikke smadret nogen på. Pigerne her er faste gæster til bålfest på Rungsted Strand. De kender alt til, hvor slemt det kan udvikle sig. Jeg var hernede på et tidspunkt, hvor der var nogle drenge, som synes, de skulle brænde en bænk, som de fandt, i stedet for at finde noget brænde. De har brændt bål, eller brændt bænk af, eller en skraldespand, eller sådan noget, eller så bare taget et eller andet, fordi det har været tørt, og så de bare kunne brænde det. Billederne her viser resultatet af en bålfest i Egedal Kommune forleden. Her blev borde, bænke og et klatretårn brugt som brænde.
Til en anden bålfest i samme kommune blev der tændt ild i denne skateboardbane. Fortsat ikke, når det er brændt så dybt ind i, ikke? Der må være nogen, der har slukket det. Nu har kommunen besluttet at tilbyde gratis brænde til de unge brandstiftere for at komme problemet til livs. I stedet for at stille sig op på en piedestal og råbe med principper og paragrafer, så går man i dialog med de unge, og især de unge, og det er jo langt hovedparten af dem, som ikke laver ballade og siger, hvis I vil have en fest og et bål, så lad os hjælpe jer med at få et godt bål. Flere kommuner har allerede forsøgt sig med ordningen. En af dem er Frederikssund Kommune, hvor gratis brænde har betydet mindre hærværk. Hvis det er, at vi skal sørge for lidt brænde, så er det jo egentlig en meget enkel og simpel og billig måde at løse det på. 2 ting, man gerne. Men kommunerne sender et meget forkert signal til de unge, mener Dansk Folkeparti. Der er altså nogle unge mennesker, der får vist, at hvis de bare tager sig nok tosset, jamen så får de gratis sponsoreret noget af kommunen. Og det er altså ikke sådan, vi bør have det i det danske samfund. Man belønner jo ikke ballademagerne. Man går i dialog med de mange unge, som ikke laver ballade, og det er langt de fleste, og siger til dem, vil I have en god fest og et godt bål, så hjælper vi jer med det. Ved bålpladsen på Rungsted Strand kan de unge nu også hente gratis brænde fra kommunen. Og det har hjulpet, mener bålgæsterne. Fordi at så behøves folk ikke gå rundt og finde alt muligt underligt, de kan brænde og ødelægge alt muligt, som ikke er deres.